Du skal nu forestille dig, at vi sidder sammen på en øde ø. Over os der er palmer, og der suser vind gennem palmerne sådan ganske stille. Og foran os, vi sidder på en strand, der er det brusende hav. Og der lugter sådan af sommernat. Og nu spørger jeg dig, kan du se denne hånd? Ja. Ved du, hvad jeg kan gøre med denne hånd? Skal jeg vise dig det? Kan du se denne hånd? Ved du, hvad jeg kan gøre med den? Nej. Skal jeg vise dig det? Og nu spørger jeg dig, kan du se denne mund? Ja. Ved du, hvad jeg kan gøre med den? Nej. Skal jeg vise dig det? Kig. Godt. Skal jeg fortælle forhistorien? Ja, I sidder sammen her nu på en ensom strand. Over jer er der palmer, der suser vind gennem palmerne. Foran jer er det brusende hav, der er et lille lejrbål. Foran jer så med gløder, og det er simpelthen så romantisk. Nej. Kan du se denne hånd? Ja, hvad? Vil du ikke gøre med den? Vil du vide det? Ja. Kan du se denne hånd? Ja. Vil du hvad jeg kan gøre med den? Vil du vide det? Kan du se denne mund? Vil du hvad jeg kan gøre med den? Nej. Vil du vide det? Ja. Scenen er følgende. I sidder ved en strand foran det brusende hav på en øde ø. På en vidunderlig smuk hvid sandstrand. Der er palmer over jer, der suser en let brise gennem træerne. I har et lejrbål, og det er simpelthen så romantisk. Ja. Skal du se den her hånd? Ja. Den er hånd så. Nej. Der skal det stadigvæk. Jo. Ja. Ja, okay. Og hvad er det så? Ved du, hvad jeg kan gøre med? Ved du, hvad jeg kan gøre med den? Nej. Vil du vide det? Ja. Kan du se den her hånd? Nej. Jonathan, er det forfra? Ja, forfra. One of you. Action. Vi har 10. Nej, jeg kan ikke, når vi siger det. Så skal du bare sige, hvad har du? Du skal sige, hvad har du? Din møgsæk, så kan du riste op, og så... Jeg kan sige dig. Ej, måske skal vi gøre det omvendt. At det er Nadja, der skal give lusingen. Han laver det der. Konnichiwa! Det var meget japansk og sådan noget. Konnichiwa! Det er fra min mor, ikke? Hvad for en? Hvorfor er du så sur i dag? Sur, jeg er da overlykkelig. Er I klar? Det er livret. Godt. Det var sådan loyal reklame. Så tror jeg, det var savlet ud. Og så bare hængt op på kameraet. Og så står kameramanden bare... Ej, det er ikke det, man skulle da lave. Nu skal du